Patrick Bjørkstrand, første kvartfinalekamp playoff gik i gang på hjemmebane. I taber 4-3 til Rødovre. Prøv lige at sætte ord på den her holdkamp. Ja, selvfølgelig sindssygt skuffet. Rigtig, rigtig skuffet. Kamp 1, altid en hård kamp. To hold, der er ivrige, klar til at komme ud og få gang i serien. Men sindssygt skuffet. Vi gør det mod os selv i aften. Det er vores egen skyld, vi taber. Rødovre laver to mål i powerplay, og så laver de et tredje mål, hvor der sker noget kommunikationsfejl ned bag mål i hvert fald, hvor der står en Rødovre-spiller, der kan putte den ind til 3-3 i tom bur. Hvad kommer det af sådan noget? Det er svært at sige. Det er svært at sige. Det er slutspillet, og der bliver slået ned på de ting, ikke? Så det er derfor, man skal være 100% skarp, og fokus skal være det rigtige sted. Man vinder ikke nogen slutspilskampe, hvis man laver de fejl. Så vi skal lære af det, og nu har vi så en kamp 2 på søndag, og det er det, vi skal se frem mod. Og så skal vi finde den gejst, som vi havde i første periode. Ja, for jeg tænker jo, første periode, der I klart bedst kommer med masser af fart, får også skabt jeres muligheder, kommer også foran og så videre. Anden periode, I kan ikke rigtig få putte pukken ind. De scorer i powerplay Rødovre og bliver ved med at komme tilbage. Så bliver det lidt som om, I sådan virker lidt mere modløs, sådan, som kampen den skrider frem. Og også i tredje periode, hvor tingene måske heller ikke helt klapper for jer. Er du enig i det? Altså, er det lidt modløshed, eller fordi man ikke lige får puttet den ind? Jeg synes, vi gør det til os selv. Jeg synes, vi gør det mod os selv. Det er nogle gange nemt at bare sige, at det er modløst. Fordi at man kan være der 100%, man kan arbejde 100%, man kan skøjte 100%, men hvis man laver nogle fejl, der bare åbenlyse fejl, så straffer det en hold det. Og det er jo ikke fordi, at man ikke prøvede 100%, men hvis man koncentrationen lige glipper et kort sekund eller et eller andet, så bliver man straffet. Og vi giver dem chancer, hvor det er rigtig målfarligt. Så som du selv siger, og jeg er enig, vi kommer rigtig godt ud i første periode. Og anden periode begynder vi bare at tage nogle dumme udvisninger, og så kommer de ind i kampen, og de får de mål. Og playoff, det handler om momentum. Vi havde momentum i første periode. Så giver vi dem noget momentum, der er unødvendigt. Og vi giver dem ikke momentum, fordi at de spiller rigtig godt. Vi giver dem bare momentum, på grund af, at vi laver nogle dumme fejl. Og det er det. Det var ikke fordi, at jeg følte, at drengene ikke var klar i aften. Den synes jeg ikke, man kan klandre os for. Men ingen tvivl om, at vi er meget, meget skuffede, utilfredse. Og vi ved godt, det er absolut ikke godt nok. Så, ja. En del af fortællingen, den her kamp, Patrick, det er selvfølgelig også, at I kommer ind i, hvad kan man sige, ind i slottet. I får spillet pukken godt rundt i nogle situationer. Kommer til at skyde. I vinder skudstatistikken kæmpestort. Pukken danser også over flere omgange på stregen ind ved Rødovre. Det er jo selvfølgelig også en del af den her fortælling, men I skal vel blive skarpere? Ja, vi skal være skarpere. Vi skal være skarpere over det hele på banen. Selvfølgelig, kamp 1 er altid lidt en der kan godt være lidt nervøsitet eller spænding, og der lige skal ud, så det er sjældent den mest pragtfulde kamp, kamp 1, men igen, nej, selvfølgelig, vi har vores chancer og sådan noget, men igen, bare sidder bare med en skuffet fornemmelse, fordi at vi gør det mod os selv, det skal vi lære af, ikke? Og så har vi en ny kamp, kamp 2 på søndag. Ja, hvor dybt kommer den her skuffelse til at sidde i jer? Fordi man kan sige, nu har I jo allerede i den første kamp egentlig smidt hjemmebanefordelen. Altså nu skal I jo til Rødovre og vinde. Altså hvor dybt tror du det her kommer til at sidde i jer? Det tænker jeg ikke så meget over. Jeg tænker bare på kamp 2 nu, ikke? Så det er egentlig bare det. Så selvfølgelig skuffet i aften, og så vågner man op i morgen, og så ved man godt, at vi skal i hallen og så kigge på de ting, vi skal have kigget på, og så arbejde os klar til søndag. Og så er det kamp 2, og så ja, det er bare det, fokus er på nu. Sidste sæson, det starter også skidt i slutspillet, dog med lidt større cifre. Det endte jo lykkeligt. Du håber på noget af det samme i den her sæson. Ja, så altså, vi rejste os efter sidste år, og det er også det, vi skal prøve på at gøre på søndag. Så vi tænker på kamp 2 søndag. Lige til sidst her, Patrick, det I tager med jer også, er det, at som kampen trods alt formede sig i dag, med de skud, I har på mål, de der pukker, der danser lidt, at der tænker man, det kan ikke blive ved.
Ja, det kan, så kan man godt kigge på det. Altså, vi har masser af chancer. Men igen, vi scorer 3 mål i aften. Og i min optik, 3 mål det er nok til at vinde slutspilskamp. Du behøver ikke mere. Tak skal du have. Ja, selv tak.